Tilbageblik på håndtering af coronakrisen, Jessica, Victoria, Katrine og Bertram. Hvad menes der med, at finans- og pengepolitikken har været medvirkende til at holde gang i efterspørgelsen, boligmarkedet og de finansielle markeder? Efter coronaen var der lavkonjunktur, og det betyder, at der ikke var gang i økonomien, og efterspørgelsen var rigtig lav, fordi ingen mennesker havde penge til at købe noget som helst. Der er blevet gjort nogle indgreb i form af finanspolitik og pengepolitik. I forhold til finanspolitikken kan man føre en lempelig finanspolitik og give samfundet og borgerne flere penge at bruge og få gang i økonomien. Et indgreb kunne være at sænke skatterne, borgernes disponible indkomst øges. Et andet indgreb kunne være at øge statens udgifter, det kunne være, at man vælger at bygge flere hospitaler eller skoler. På den måde får man gang i økonomien og sætter store mængder af folk i arbejde i forhold til pengepolitik. Kan man også som nationalbank sænke renter, så det er billigere for bankerne at låne penge, og til sidst er det billigere for borgerne i samfundet at låne penge. På den måde får man gang i boligmarkedet, da folk nemmere kan låne flere penge og købe et hus. Hvorfor er det vigtigt, at hjælpepakken er tidsbegrænset, som de tre økonomer påpeger? Som de påpeger, så kan der skabes en slags forventning om, at de offentlige kasser altid vil komme og hjælpe dem, der er i nød, hvis der for eksempel kommer en krise. Derfor er det vigtigt, at de tidsbegrænser, så man som virksomhedsejer ikke regner med at kunne få en hjælpepakke eller to. Hvis alle regner med at få en hjælpepakke, når der kommer en krise, så ville det for det første gøre, at alle virksomheder står virkelig dårligt til sådan en situation. Altså hvis alle regnede med at få hjælp og ikke kunne klare det selv, ville de stå rigtig dårligt, den dag hjælpen så ikke kommer. Og for det andet, så vil staten slet ikke have nok penge til bare at give ud hver gang. Ja. Og for det tredje, så er velfærdssamfundet ført. Det fører til en alt for lemlig finanspolitik, hvor de så giver hjælpepakker ud til højre og venstre. Og så vil valutaens købekraft så forringes. Altså en slags inflation. Hvis staten så giver penge ud til højre og venstre, og alle virksomheder og borgere har masser af penge, er de penge jo ikke så meget værd, ligesom lidt i Anneby. Hvad menes der med, at de offentlige kasser automatisk betragtes som et erhvervslivets forsikringsselskab? Efter corona kan mange mennesker have opfattelsen af, at hvis der kommer en krise og det går dårligt for erhvervslivet i Danmark, bliver man automatisk reddet af det offentlige, og man kan få nogle hjælpepakker, hvis ens virksomhed derfor oplever disse kriser. Derfor kan de offentlige kasser betragtes som en slags forsikring, da de hjælper virksomheden, hvis der er krise. Derfor er det vigtigt, at disse pakker er tidsgrænset, som jeg nævnte lige før. Arbejdsmarkedet. Først skal I kort beskrive nedstående diagram og forklare nogle af de store udsving. Diagrammet viser arbejdsløsheden i Danmark fra 2007 til 2022. Den store stigning af arbejdsløshed i 2008 skyldes finanskrisen. I 2007 til 2008 kommer finanskrisen, og den gør, at rigtig mange mister deres arbejde, og virksomheder går konkurs. Fra 2008 til 2010 stiger arbejdsløsheden fra 2,4% til 6,1%. Fra 2010 til 2013 er antallet af arbejdsløse ikke faldet, men i 2014 falder arbejdsløsheden, og der kommer stigning på arbejdsmarkedet. I februar 2020 kom coronakrisen og ramte arbejdsmarkedet drastisk. Fra 3,6% i februar 2020 til maj 2020, hvor procenten af arbejdsløshed kom op på 5,4%. Arbejdsløsheden begyndte at falde igen, da Danmark i 2021 begyndte at åbne op igen. Forklar nu, hvad man forstår ved flexicurity-modellen. Inddrag her dagpengesystemet rolle i modellen. Modellen er delt op i fire elementer. Fleksibel arbejdsmarked. Et fleksibelt arbejdsmarked er et arbejdsmarked, der nemt kan ansætte og fyre medarbejdere, der samtidig har et godt dagpengesystem. Altså hvis du mister dit job, kan du få penge, mens du leder efter et nyt job. Let at fyre medarbejdere. For arbejdsgiver betyder et fleksibelt arbejdsmarked, at de nemt kan fyre ansatte, hvis virksomheden får økonomiske problemer. Socialt sikkerhedsnet. Det sociale sikkerhedsnet i modellen er de forskellige velfærdsordninger og sociale sikringsmekanismer, der er med til at beskytte arbejdstagere, hvis de skulle være ude for arbejdsløshed, sygdom eller andre uforudsete begivenheder. Det sociale sikkerhedsnet er med til at sikre, at arbejdstagerne har grundlæggende økonomisk støtte og beskyttelse. Dagpengereglerne. I modellen spiller dagpengesystemet en afgørende rolle i at sikre den nødvendige økonomiske støtte til arbejdstagere i tilfælde af arbejdsløshed. Dagpenge fungerer som en del af det sociale sikring og giver midlertidigt indkomststøtte til arbejdsløse, mens de søger efter nyt arbejde. Dette bidrager til at mindske den økonomiske usikkerhed og skaber en glidende overgang for arbejdstagere mellem job. Hvad menes der med, at dagpengene er blevet udhulet over mange år? Så ved grund af inflationen kun er gået op af de seneste år, så er købekraften for kronen kun blevet mindre, dog er dagpengesatsen så udændret. Det vil så sige, at en person på dagpenge har fået mindre og mindre penge, altså med andre ord lavere købekraft, kan du sige. Og det, der menes med dagpengene, det er ligesom det, der menes med det. Hvad tror I kan være årsag til denne forbedring af dagpengesystemet?
I må gerne søge informationer herom på nettet, men husk at have styr på kilderne. Fagbevægelsen har længe prøvet at få en forhøjelse af dagpengesatsen for at sikre en bedre økonomisk sikkerhed for arbejdstagerne. Især i de første måneder af ledighed. Det politiske pres kan have bidraget til regeringens beslutning om at øge dagpengesatsen. En forhøjelse af dagpengesatsen kan også ses som en måde at mindske fattigdom og ulighed blandt arbejdsløse og skabe bedre betingelser for at kunne komme tilbage på arbejdsmarkedet. Ordningen medførte kritik, især fra arbejdsgivers side. Hvad tror jeg, kritikken gik ud på? Vi tror, at kritikken handlede om nyuddannede for færre penge og en kortere periode med dagpenge. Til gengæld for ledige, der har været på arbejdsmarkedet flere penge de første 3 måneder, de ikke er i arbejde. Fra arbejdsgivernes side kan det gøre, at dem, der har været på arbejdsmarkedet, er længere tid ude fra arbejdsmarkedet, da de nu får flere dagpenge i længere tid. Se videoen og forklare, hvilke samfundsøkonomiske mål finansministeren kommer ind på. Velfærden, ligefordeling af goderne, afstanden mellem rig og fattig. Han nævner som det første velfærden i Danmark. Han mener, at det under corona har sundhedsvæsenet og ældreplejen lidt rigtig meget, og derfor skal prioriteres i den nye finanslov. Han nævner i talen, at afstanden mellem rig og fattig kun er blevet større og tydeligere under inflationen, og det derfor skal gøres noget ved inflationen. Han nævner som det andet, inflationen er faldende, men vi stadig skal passe på. Han siger, at inflationen lige har været på det højeste i 40 år, nemlig 10%. Derfor skal vi passe på, når vi pumper penge i velfærden, at det ikke bliver for meget, inflation igen stiger. Grøn omstilling. Han nævner, at det er et vigtigt emne, da vi for alvor begynder at kunne mærke klimakrisen, og der skal gøres noget vigtigt, og derfor er det også vigtigt, at vi sætter nogle penge af til, så der bliver gjort en forskel. TV2 spørger blandt andet til, hvorfor der ikke er afsat flere penge til velfærden nu, hvor der er kommet styr på den danske inflation. Hvad er Nicolai Wammens svar? Der er et højt kapacitetspres, da vi har mange i arbejdsmarkedet, og derfor er der kommet styr på inflationen, så den skal ikke presses mere, da der er for høj risiko for, at den vil stige. Vores velfærd er godt nok, så hvis vi sætter flere penge til velfærden, så bliver værdien for penge mindre værd, og inflationen stiger. Derfor udtaler Nicolai Wammen, at vi går ind til grænsen. Derfor putter vi penge ind, til vi har nået grænsen, og sikrer os, at inflationen ikke stiger, så der er styr på den. Vurder nu selv ud fra jeres analyser, hvilke økonomisk politik, der er mest hensigtsmæssig at føre lige nu. På baggrund af disse faktorer mener vi derfor, at det bedste valg vil være at føre en stram finanspolitik for at undgå en forhøjet inflation. Dette vil betyde, at vi bør være opmærksomme på at holde styr på udgifter og skatter for at sikre en stabil økonomisk udvikling. Samtidig bør vi være forsigtige med at sænke renterne for at undgå en overophedning på økonomien. Alt det her synes vi, det kører fint med vores økonomi lige nu, og derfor er der ingen grund til at føre en lempelig finanspolitik. Derfor synes vi, at en stram politik vil hjælpe med at spare sammen til hårde tider. Dog kunne finanspolitikken være lempelig på nogle punkter, f.eks. på klimafronten. Vi skal lave den grønne omstilling, og det er rigtig svært at gøre uden penge. Derfor er det vigtigt, at dette punkt får penge, og at vi ikke sparer her.